Så vi kan få den afkrog her. Ja. Efter hovedet, mand. Kan man bare tage billeder nu, ikke også? Jo. Hvad vejer den her? Ja, det er stor en billede, hvad er det sådan noget? Den er? Hvor er det? Stor halv? Jeg har vægt i nettet. Må jeg få billede? Jeg kan lige se, hvor Andersen sidder med den. Det var da enormt. Skal vi ikke have et målgården også? Ja, så tage et billede, så sætter jeg det ud med sammen. Ja, den er ved at... Som er skynder. Ja, prøv lige at vi... Jeg har filmet det ellers. Tag den nu. Nej, men det blev ikke godt. Hold den nu lige... Den er stor. Hold nu ned, kunne du ikke veje med det? Nej, det skal ikke... Det skal ikke overvandet. Det er et stort hoved, mand. Ja, det er abnormt hoved. Ja, det er. Må jeg tage nu? Ja, nu tager du væk. Så skal du tage det. Ja, det. Ja, der er et billede ovenfra her, Thomas. Ja, prøv lige. Ja. Nu skal jeg. Det er vildt, det er at se. Jeg Så gerne lige en følt placering af rummet. Jeg tænkte, jeg bare lige, jeg tænkte, jeg kaster ud til den, og jeg tænker, hvis det ikke er en idiot, mand. Bare, så knaller den på. Nej. Du kan gå ned og fange den om en time igen. Ja, det går da. Søren, han er nede, når vi andre kører hjem. Ja, flot. Jamen prøv lige, jeg har altså ikke fået et ordentligt billede af den. Jeg har 2 minutters film her af den. Kan du lige vente den? Eller vente den bare lige rundt, så jeg lige kan få siden af den. Jeg lige med lidt op med hovedet. Ja. Så får du taget det billede af mig. Jeg holder det. Skal vi ikke se på din stang, der hvor langt den er? Og så måle efterfølgende derinde. Du kan bare kigge på skærmen. Jeg tror, de er rimelig 7, 5, 6, 57. rimelig sejlige ude. Den er så lang. Den er måske nok. Det var jo knap 2 kilo eller sådan noget. Det er fint. Godt billede. Det var en fin fest, hva'? Vi har noget med, at den kommer fra. Jo, det er enormt. Jeg tror, det er rimelig sejlige ude, de der. Se, der er hjertebanker, når det er pillet ud af dem. Det er enormt. Så jeg kan selvfølgelig godt forstå, at I vil tilbage til bilen, når for lidt siden. Så. Der skal mere ovenpå. Der var mange gode råd. Du satte også mere ovenpå, gjorde du ikke? Nej, det gjorde det. Det er min lykkeord. Sig mig, er der noget puller i, eller sådan noget i det kamera her, eller er det rigtigt? Jeg har bare sådan et billede siden. Der er bare væsentligt forskel på. Selv din pivblejner får til os. Far, det er ikke på videre. Det var helt utroligt.